var altså kedelige. Min også. Skal vi gå udenfor? Ja. Hvad med din gave? Nå ja, det skal en gave. Okay. Kom. Det er ikke noget skrøbeligt. Her, grin. Så må det være det. Så skal du larme helt fint. Ja. Ja. Og så er der også. Og så det lille. Se det? Ja. Er det lidt stof, du har pakket med? Ja. Det skulle bare se ud som en trøje. Er du rigtig glad for den? Ja. Nå, men klokken er også mange. Jeg skal tage hjem. Eller kommer jeg lige op? Ja. Vil du bare tage det i min krøjle, så kan jeg godt komme op selv. Hej hej. Vi ses i morgen. Hej hej. Nå, så er du hvordan sejl du? Ja, hvordan sejl du? Hej. Hej. Hvad er din krykker? Jeg bruger mig ikke. Tillykke. Min lille søster leger stadig med. Okay, hold op med det der. Sådan. Jeg kan ikke godt det, men hun ikke kommer ikke til mig ud. Det er nemlig værelse. Det ved jeg godt. Nu ved jeg, hvordan man har en lille søster. Okay. Okay. Jeg vil bare hen til New USA. Nå. Hvorfor kom du ind? Jeg kom for at se, hvordan det gik med de ben, og så sige tak for gaven igen. Det var da så lidt. Har du lyst til at sove? Ja, men jeg skal bare lige hjem og pakke mine ting. Okay. Så ses Hold vi lige om kæft, jeg sover. min time. Ja, hej. Lige op med det der. Jeg sover. Gør du? Ja. Jo, men så gør du det. Du har ligget der næsten en time. Okay, nu kan jeg slæbe på de der krykker lidt nu. Op i vindueskampen. Igen. Jeg glæder mig til, at hun snart kommer, for jeg kan. Hej. Velkommen tilbage igen. Ja. Nå. Og vil du gerne sove hen? Bare på en madras. Ja. Hun er træt. Har hun ikke en bamse eller sådan noget? Nej, hun sover ikke med bamser. Hvor hun falder ud? Men det gør hun ikke. Det, hvis hun falder ud, så vågner hun og så... Nu er jeg altså også ved at være meget træt. Det er jeg også. Skal vi gå i seng? Ja. Så skruer jeg. Jeg går
først ud og børste tænder. Helt ærligt, altså. Mor sagde, at hvis du løber, at jeg falder ned i seng, så løfter du mig op i seng. Så nu går jeg hen i seng, og så falder jeg ud, og så løfter du mig op. Ikke også? Ja. Hvorfor så tidligt om morgenen? Fordi jeg vågnede. Først stod solen op, så stod jeg op. Nå. Hvad er klokken? Hvad er 7. klokken? 7. Skal vi ikke bare lægge os til at sove? Nej. Godnat. Vi skal spille Uno. Nej. Uno. Lad os nu bare være. Hvad var dig? Skal vi ikke spille Uno? Med mor. Og mor tager på arbejde. Du skal lave morgenmad til mig. Så siger mor. Okay. Så spørger de lidt om det. Nej. Jeg rydder køen op, hvis du laver pandekager til mig. Okay.